stille. Stop, stop bare. Og den anden er på
Han kommer, han er der snart, han er der. Han er på 5. Pind, har I brugt kryds? Har du kryds? Hej, mor! Mor, hvad er det? Sæt jeg kan kæreste. Skal Kat komme i Kats største? Hvad så for lige? Kan vi nu se det? Det var prinsesse Dudi, der vandt her. Dudi, vent op. Dudi. Og du har vundet en præmie her. Dudi, Dudi. Er der stort tillykke med det? Wow, hør om, der er bunden. Skål. Der penge. Og så er der den anden af de små, ikke? Det er Francis. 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 Kongekronen. Jakob, om lige at se, hvor du er. Jo, I kom, Jack, I kom. Det er også virkelig.